Hej og velkommen til den her vlog. Lige nu der står jeg i mit køkken, men jeg skal nå en masse i dag. Først så skal jeg lige nå at smøre mig nogle mader. Og så skal vi faktisk over til Anton. Fordi vi skal til et meget spændende møde i dag, som vi ikke kan sige for meget om. Og så er der fest senere på Universal. Så følg med. Hej Bella. Er det godt vejr i dag? Er det godt vejr? Hvem er det? Det er Gustav, jeg har lavet McDonald's prank med. Hvad så, Gustav? Hvad er det? Knud? Er det Knud? Det er Front her. Vi har noget. Jeg sidder lige og vlogger her. Prøv at, hvis I ikke har været inde og se vores McDonald's drive-thru prank, så gå ind og tjek den. Er det rigtigt, Gustav? Gå ind og tjek den. Halv fyre med Ralf Kaske. Nu skal vi afsted til Anton. Hej Anton! Så er det Antons nye lejlighed, mand. Eller der er din fars lejlighed. Det er min. Jeg står lige og indspiller til det nye, ikke? Eller? Har du fået hjemmestudie? Ja. Hvorfor har du det? Jeg tager det seriøst nu. Det er sygt, det der. Men må vi høre, hvad du laver det her? Nu er det fuld ud producer og baby, ikke? Så giver du lige en lille rundtur. Jeg lover for, at det er en stor lejlighed, Anton har fået, og den er lige i centrum af Helsingør. Herude. Ja, det er sådan ret stort, ikke? Sådan. Hold kæft, det er en stor stue. Og det er bare dit. Altså, så er der stue, og det er her din far sover. Damerne sover. Nå, damerne sover. Ja. Så er Anton for lejlighed, så ved man, at han er blevet stor, når Anton... Du skal tage skoene af, når du er inde i lejlighed, ikke? Altså. Nå. Vi må hellere lige tage skoene af. Der har vi Anton som lille. Meget køkken, du viser mig. Ja. Og så er der køkken. Hold nu kæft, mand. Hvad er det der for en? Super toaster. Kan alt. Anton, det er en fed lejlighed. Var du overhovedet inde i klassen her? Ja, der. Anton er der. Det er fandme... Nu ser vi sådan her ud. Og lad mig fiske til min hoved, eller? Helt. Hvad har du fået dig der? Ja, jeg må godt nok glæde dig i ham derinde. Lækkert kyllingsbyd. Er der ikke et til mig? Nej. Nå. Og nu skal vi simpelthen til møde. Jeg ved ikke, hvor meget vi må fylde for mødet, men det finder vi ud af, ikke Anton? Mm. Jeg bare lovet mig, jeg må komme til fredagsbar. Fredagsbar på Universal? Ja. Det er ikke sikkert. Du lovede lige før. Altså Remy og alle de store deroppe jo. Jeg skal med. Måske. Nej, jeg skriver til Morten. Morten Mønster i Thailand. Men du har fået en invitation på mail. Jeg har ikke fået dem. Det kan godt være, at Remy dem ikke vil have, du er deroppe. Mathilde, hendes kæreste, hun er sådan en person, der opbeskeder på Snapchat og sådan noget. Ulla, vil du ikke? Fordi alle kan være der og synge med på den. Jeg tror det ikke, men jeg ved det, den var jeg. Lige om lidt, der kommer Cecilia manager, og hun er lækker. Er det rigtigt, Anton? Ja, hun er også. Min manager kommer ikke. Ja, din manager kommer ikke. Anton har en helt anden manager. Ja, han hedder Martin. Men Martin, han er lidt for cool til at tage med sådan nogle ting nogle gange. Han vil hellere bare sidde og drikke champagne derhjemme. Vi skal til meeting. Det bliver fucking spændende. Vi ikke for at sige for meget, vel? Jeg siger det bare. Det kan godt være, at vi bliver kæmpe store stjerner efter den måde. Nu kan folk jo næsten regne ud, hvad det er, vi skal. Jeg ved jo ikke, at vi skal til at bygge et vandland. Nej, okay. Nej, det er double A Splash World. Double A. 1, 2, 3 nu. Double A! Yeah, double A! Nice! Hold kæft, han var nice. Yeah. Det er altså ret creepy her. Fuck, det larmer. Nu skal der altså hemmelige ting, så du bliver til svøg kamera. Okay. Hej! Hej! I skal glæde jer til vandparken! Sikker på, det er det rigtige sted der. Det tror jeg, det. Kræfter mig ligesom at være i udlandet lige nu. Det er virkelig varmt. Anton, det er jo fordi vores vandpark skal være i udlandet. Du må ikke sige, at vi har lavet det der med solsystemet. Det vi cut den. Ej, helt seriøst. Alt hvad I hører, vi siger sådan noget. Vi må faktisk slet ikke nævne det og sådan noget. Vi mister en masse penge på det her, hvis det kommer ud. Bare alt hvad I har hørt, lad være med at tænke over det. Fordi det kan være, det først sker om nogle år. Don't think about it, just to watch it. Vi er ikke i gang med at lave en vandpark. Det er vi slet ikke. Bare glem, hvad du hørte. Hej Silje. Er du klar til mega hemmeligt møde? Vi har jo fortalt en smule, men vi har ikke sagt noget næsten. Nej, okay. Det bliver vildt. Dollars. Vi sidder her til møde. Alt er godt. Men ja. Hvad tænker I så nu? Jeg tænker, vi skal den der twister, der går ned. Og går ned en stor twister. Den, hvor folk kan køre ned af. Okay. Man kan altid bygge det ud. Du ved, vi starter med AA Splash. Vi snakker om børn. Ikke? Altså 3-4 år, ikke? Ja. Det skal være vildere end andet, jeg tænker. En stor rutsjebane. Ja. Vi snakker om det her område lige her. Ja. Så hvis jeg forstår det helt rigtigt, ikke? To vipper, Cecilia? To vipper. Tre vipper, så. Men det er jo 30 millioner. Vi tænkte, vi kunne søge 10 millioner af jer i hvert fald. 10 millioner. Ja. Er det en deal? Tak for det, mand. Det bliver skide godt. Vi ses, ha' det godt. Super. Hils dine børn. Så blev vi færdige med mødet, Anton. Nu skal vi ind og møde Rasmus. Bridge Garden. Hey. Hvor er Rasmus? Hvor er han? Hej Rasmus. Hvad så? Du skal med på Universal Fest, fordi du er også blevet signet. Jeg er ikke blevet signet, men jeg skal med. Nå, længe siden. Går det godt? Ja, men er det ikke noget med dig, Alexander Husum og et Gyldendal Slot Band? Anton, han er gået direkte til sagerne. Her på Splay, så er der bare kæmpe, alle mulige ting, du bare kan tage. Er det dit alt sammen? Ja, nu fordi jeg ikke vandt en pris i Guldtuben. Nå, men jeg har fået lov til at få et billede her på væggen. Hold nu op. Er det dig, der satte den der på, Rally? Pige, hvis du... Hvem har sat den på?
Er det dig, der har sat den på, Mette? Jeg tror, den bliver spillet inde på Circus Sumarums hjemmeside her. Ej, hvor fedt. Nej, altså. Ja, okay. Hun vil have en hello. Jeg gider simpelthen ikke. Vi reklamerer igen og siger, at... Er den god, Jacob, min nye sang? Jeg er sikker på, den er. Præcis. Er det varmt, Ralle? Det er mega varmt, og jeg burde overhovedet ikke have den her jakke. Nu skal vi ud og spise. Han og lækker mad sammen med William og Jacob. Det er dem, der har filmet min nyeste musikvideo. I har set dem før. De er nice. Ja. Hvis det ikke er for dyrt, rigtig mange penge. Hej. Hej. Jeg får jo ikke taget så mange billeder med ham. Billeder med penge. Hej. Hej, I... Vi abonnerer på jer alle sammen. Ula, ula, ula. Ja. Ula, ula, ula. Så Jacob har, men yeah. William er her simpelthen ikke. William, han er lidt forsinket. Og Jacob og William, de har simpelthen været med til at filme en ny musikvideo. Jeg ved det ikke. Nogle burger eller noget. Ja, et eller andet. Så har vi fundet en restaurant. Yeah. Nu så skal vi have buffet. Lækker Nutella-mus. Nutella-mus. Mm. Det er Anton, der betaler. Ja, ja. Eller noget. Det her, det var en god idé. William! Hej, Alba. Der sker sgu da noget nice der. Der er gang i den. Nice, nice. Vi fik spist, men hvad skete der, Ralle? Det ved jeg sgu ikke. Hvad skete? Jeg kom til at spille ud over mig selv. Så nu skal vi simpelthen ind og købe en ny t-shirt til mig, inden vi går derhen. Det gør det. Jeg tager den her. Du tager den der. Har du fundet en? Det var det her. Ralle, han har styr på tøjet. Ja. Det er drengene, og vi er klar til Unifest. Og så Mads, vi har lige købt sådan en shirt her. Prøv lige at kigge på mit shirt. Jeg har spildt, Mads. Jeg har fået at vide, at jeg skal vlogge, så nu der skifter vi tøj. Den er fin. Prøv at lyne den helt op. Ja, den er fin. Det passer lige størrelsen. Det er trøjen fed. Ja, det er fint. Jeg kan lide den. Så bliver det ikke... Bare cyklen ind i muren, vil du snakke. Så er der lige t-shirt på, hva'? Ja, den er lækker, men den er ikke lige så lækker som... Cykeltrøj. Summer du eller nej? Nej. God weekend. Er du klar? Altid siger skål. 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 Kæmpe Universal fest. Nå, Jacob. Lad nu være. Jacob, ved du hvad? Sorry. Sådan. Rasmus var lige ude at skide. Alt det dalle valle der. Nå, okay. Så er vi kommet ind på uni. Oh yes. Fest. Der er ikke så mange endnu, men vi tror, det bliver vildere. Det gør det. Det er nice, der er gang i drengene. Hvem handler drenge? Mangler vi ikke en kammerat? Bro her står derovre og laver damer. Han er i det rigtige selskab. Rasmus laver damer. Hvorfor vi ikke en del af det? Sådan er det. Vi har vores egne damer her. Fucking fynboerne. Hvad så, Ralle, du er tilbage? Du var lige over at lave damer, eller hvad? Jamen, der er nogen, der kan. Jeg kan ikke sætte højt, hva'? Var det søde? Det er jo sådan nogen, der snart har børn, så kan man jo kalde det milks. Nej, slap af. Slap af. Det var en joke. Det var en... Det er Møller. Nej, det er ikke Snap. Møller, han styrer det her på uni. Gør jeg også. Det nye single fra Albert. Den er vild, er vi enige? Den er så vild. Hit med stort H. Bam. Bam. Ind og hør den. Hvad så, Sille, fik du snakket om det der med rutsjebanen? Ja, men jeg har sagt, at vi skal have 3 vipper. Ja, okay. Kæft om det vil ske. Det skal ud. Nej. Så sig det en gang til, ikke? Ja, slap nu af. Så kommer de efter os. Men der er fucking 5 millioner. Hvad er det med en vandpakke, eller hvad? Noget, nej, der er ikke noget. Du kører mig, Jacob. Jeg er ikke så værd til noget, Jacob. Det tager vi senere. Ja. Nu står vi lige og skal have en lille mad. Det er blå majs, simpelthen. Blå majs. Hvad siger du til maden, Ralle? Jeg har ikke smagt det. Har du en idé om det? Man tager bare. Ej, Ralle, man er så valet. Hvad laver du, Tony? Hej, Max! Hvad sker der, så Max også kommet ud? Jeg kommer også. Det er fest. Kan du mærke? Så er der drengs. Hjalmar også lige kommet. Hjalmar, han laver også musik. Jeg prøver. Du prøver. Du gør det. Og her der har vi faktisk legenderne over alle legenderne. Ved du, hvem der er? Er det Beatles? Nej, det er ikke Beatles, det der. Er det Rolling Stones? Nå, det kunne jeg godt sige. Og hvis I ikke har gjort det, så gå ind og tjek Hjalmars musik. Det hedder det bare Hjalmar. Hjalmar Music. Hjalmar. Skulle hvis nu ikke du skulle hjem til en anden. Gå ind og gør det. Du er så skidsål. Nej. Vi har været til Unifesten i noget tid, og lige nu sidder jeg faktisk og har et meget hemmeligt møde med 2 gutter, som I sikkert kender. Jay. Og Frede. Det er vigtigt, drenge. Vi banker med en fest. Pæk 2 millioner kroner. Og det er ikke for sjov. Nej, Frede, du skal... Jeg tager ikke alene. Ja, vi sidder midt i en fest. Okay, drenge, vi drømmer møde, mand. Og dig med panjerne, mand. Eller flaskerne. Hej. Og Frej, han er her. Hej, Albert. Hej, Morten. Hej, Albert. Du sidder herinde sammen med... Marie. Der er masser af møder, som vi ikke må vide for meget om. Planlæg helt 2018 lige nu. Og Albert Dyrlund er en del af det. Vi ses. Super. Hvad så, hvad siger I, drenge? Der er din far, Frede. Det har vi sgu da helt glemt at sige i vloggen. Ja. John Lillard er din far. Prøv, I kan godt se det, hvis I kigger godt efter. Fucking savner dig for ham.
Fred, det er fint, Fred, vi skal videre. Kom. Det, der sker nu, det er, at vi sidder i en bus. Vi er på vej hen til Chamortel. Det var simpelthen det for i dag. Vi har haft det så nice, der har været gang ind. Vi siger simpelthen tak herfra. Husk at smide like. Ses vi i en anden vlog. Åh, min Ulla, vil du ikke nok være?